Så er vi kommet til Myrhult øen uden for Torup i Jungby Kommune. Rigtig hyggeligt lille torp her, der ligger som en, virkelig som en ø midt ude i skoven. Der er ingen naboer, ingenting i nærheden i en cirka en kilometers omkreds, hvor vej 150 løber, som man kan ane i det fjerne. Men det er virkelig meget let og ikke noget, der generer af betydning. Der er vindmølleplaner i store områder, men der vil være i hvert fald 2,5-3 km til nærmeste mølle, og det er ikke noget, man hverken kunne se eller høre herfra. Der er, som I ser deroppe, skovrydning, der er blevet lavet for ikke så mange år siden, og det giver en masse dejlig lys ned på grunden, men der er en bakke imellem, så man kan ikke se skovrydningen på huset, så det er sådan set best of both worlds der. Lige her omkring huset er der græsenge med lidt stendiger og stengære. Så vi kommer her til selve huset, og grunden er 3.200 kvadratmeter cirka. Huset er cirka 50 kvadratmeter, 55 kvadratmeter, plus et par små værelser indrettet på første sal. Men der er lavt til loftet, så de tæller ikke officielt som kvadratmeter, men der er lige et par gode værelser der. Og man kan lave et tredje værelse i midten, hvis man synes. Ellers så er der gode muligheder for at indrette et gæsteværelse oven på jordkælderen, hvor der er forberedt for det. Det ser vi bagefter. Og så er der laden på ca. 130 kvadratmeter, hvor der er indrettet en gildesal i den ene ende der. Og der er selvfølgelig mulighed for at indrette mere, hvis man synes med. Og så er der den gamle vognport, og der er garage, og der er brænderum, og der er udedas, hvad det nu skal være. Huset er super, super hyggeligt. Rigtig dukkehus. Flot glasveranda. Godt ældre betonteltag, men der er mange år tilbage i det. Gode tagrender. Skorsten ser også fint ud. Yderbeklædningen også er forholdsvis skiftet i moderne tid. Vinduerne er overvejende dobbeltglasvinduer. Nogle er enkeltglas, og de trænger snart til at blive skrabet og malet. Her på siden her, hvor der er køkkenentré. Der er også en tilbygning på den her side af huset. Der kan man se nogle af de vinduer, der trænger mest. Men det er sundt nok. Træet er hårdt. Der er ikke noget galt med selve det. Det skal bare en masse arbejde og knofedt til. Hyggeligt med et blandet løvskov lige her omkring. Der ser ud til, at der er blevet tillægsisoleret en lille smule, når man skiftede yderbeklædningen, men det er nok ikke det helt store. Så kan vi lige tage jordkælderhuset, kan vi kalde det. Omkring 15 kvadratmeter ovenpå. Jordkælderen går vi ikke lige ind i, fordi døren der er her faldet fra hinanden. Men der er en jordkælder der i hvert fald, og der er den gamle brønd med håndpumpe. Den kan smutte op her. Så kommer vi til indgangen. Som sagt lagt nyt massivt plankegulv, og her kan blive et rimelig okay gæsterum. Der er også sat nyere koblet vinduer i. Der skal ikke så meget til. Jeg kan bare bruge det som redskabsrum eller hvad som helst. Så har vi en stor lade. Den er omkring 6 x 22, 130 kvadratmeter. Plus en del loft, høloft. Den er i fin stand. Der er altså en lille klat maling hister her, men det store hele meget fint. Godt nyt tag, gode tagrender. Så den er næsten så god, som en lade kan være. Vi kigger indenfor i den indrettede gildesal her. Der er helt støbt fundament.
Der er trukket el ind med elvarme. Det er et meget godt rum til, når du skal holde fester, eller spille bordtennis, eller hvad nu skulle finde på. Legerum. Der er cirka 1,90 her under bjælkerne, og selvfølgelig lidt mere end knap 2 meter imellem. Så det er lidt småt. Det betyder ikke så meget, når man sidder ned. Så er der et opbevaringsrum. Her kan man se, tømmeret er bygget af. Det er lidt mørkt, men det er en god konstruktion. Sundt. Kigger vi lige ind ved siden af garagedelen. Vognportstenen. Og der er pænt at ryddet op. Det er også en rar ting med en lade. Ikke fyldt af skrammel. Kom nogle gamle tærskeværk, maskiner. Men det er sådan set bare charmerende. Så er der en garage. Og til sidst har vi, eller næsten til sidst, har vi et brændrum. Godt med plads. Så går vi lige rundt om hjørnet, og der har vi det gamle udedas. Der er WC inde i huset, så det er ikke noget, man bruger i dag, men det er bevaret for hyggens skyld, og det er selvfølgelig et stereodas. Så er der også et andet brændskur der i den anden ende. Der kan vi ikke lige smutte igennem her, så vi må gå rundt om. Så opbevaringsplads løber man ikke tør for lige med det første. Brændskuret. Det bliver også en 10-12 kvadratmeter. Det var det udvendige. Så går vi indenfor.